Velkommen til Horsens Statsfængsel. Mit navn er Henrik Mathias, og jeg har fået lov til at underholde her i sådan 20-25 minutter. Og det, jeg rigtig gerne vil snakke om, det er optimisme. Fordi hvis der er noget, vi har brug for i øjeblikket i de her coronatider, så er det optimisme. Og det, der er meget vigtigt at forstå, når jeg er rundt og så taler om optimisme, det er det her med, at det ikke alle mennesker, der lige med det samme forstår, hvad er optimisme egentlig. Nogle gange så misforstår folk det lidt, så er det ham med ja-hatten. Ikke? Det er jubeloptimisterne. Uanset hvad der sker, så er det fantastisk. Det er ligesom, hvis en datter på 4 år falder og brækker ham, ikke? Og faren siger, sådan der, mand. Kanon. Ved du hvad, lille pige, jeg har faktisk hørt, at lige der, hvor din knogle vokser sammen, der bliver den endnu stærkere. Så kan du ikke brække den igen. Er det rigtigt, far? Jeg har nogle flere knogler, vi kan brække. Det bliver skidegodt. Det har intet med optimisme at gøre overhovedet. Det er jubeloptimisme. Og jubeloptimisme giver ingen mening. Vi har nogle legitime følelser inde i kroppen. Vi må godt være sure, vrede, skuffede, ked af det. Det er helt i orden. For nogle gange oplever vi jo noget i vores liv, som ikke er særlig godt. Det er ikke ønsket, som skulle ske. Og det er der ingen grund til at juble over. Eksempelvis den her coronavirus. Der er ikke nogen grund til at juble over den. Jeg er abortholder. Inden for 48 timer, der blev alle mine ordre i bogen, de blev fjernet. Og sådan er det også, hvis man har konferencecenter. Der er jo sindssygt mange ting, som bare simpelthen er blevet aflyst. Mange hoteller og andet, det er simpelthen lukket ned. Det er der ingen grund til at juble over. Det er der ikke. Det, der bare er vigtigt her, det er, at vi ikke kommer til at gå pessimismevejen. Det er de mennesker, hvor uanset hvad der sker, så er det galt. Det er dem, der er sure for en sikkerheds skyld, eller dem, der brokker sig over at blive 50 år. Jamen, så gammel gider jeg ikke at være. Hvem gider også at blive 50 år? Ikke? Det vil alle dem, der er 49 gerne. Der er nogle familier, de lige pludselig har gået og brokket sig over. Der er ikke tid nok til familien. Vi er travlt og frem og tilbage. Og nu skal man være sammen med familien hele tiden. Så er det også galt. Ej, hvor de larmer de unge. Hvad sker der? Ikke? Så uanset hvad for en vinkel der er på, så er nogen, som bare kan finde det dårlige i det. Og her der er det vigtigt, at vi går ind i midten. Ikke noget med jubeloptimisme eller pessimisme at gøre. Vi går ind i midten, der hvor optimisterne står. Det er de mennesker, der anerkender begrebet modgang. For det sker jo fra tid til anden. Men de tænker anderledes. De tænker, det der, det var ikke særlig godt. Men hvad kan jeg gøre ved det? Hvordan kommer jeg så videre herfra? Og det der, jeg selv har prøvet at tage min egen medicin med, som fordragsholder, man ikke kan komme ud, men man lever af at inspirere så mange mennesker, som man overhovedet kan. Det er mit kald i verden. Jeg vil optimisme ud. Og så i stedet for at tænke på, hvad jeg ikke kan, for det er jo det, som regeringen har sagt, man må ikke samles mange mennesker på en gang. Godt. Der er ingen, der har sagt, at jeg ikke kan holde foredrag. Så nu er flere scener, som åbner op for, så kan komme ud og holde nogle foredrag, så vi kan inspirere online. Ikke? Det er det samme ligesom med Horsens Statsfængsel, der siger, hey, vi er frisk på ideen, man kom ud her, sådan så vi kan inspirere noget. For os også skal der også ske noget i krisen. Ikke? Og de har blandet, når vi har ude, vi kan se, de har flere håndværkere på. Nu er der en masse ting, vi kan lave, mens tingene alligevel står stille. Det er jo et godt eksempel på, hvordan at man ser på situationen, der det er noget skidt, men hvad kan jeg gøre? Så er der nogle ting, vi kan fremrykke. Og det, der også er vigtigt at forstå med den situation, vi har nu, det er, at det er jo en midlertidig situation. Coronavirusen kommer ikke til at vare ved. Det gør den simpelthen ikke. På et tidspunkt, så er den over, så er vi igennem. Og der er det altså ret vigtigt, at vi så kommer ud og er klar på at spille igen. Det, der sker mange gange, det er, at hvis man sætter sig ned, og der gror mos på en, og man siger, man sidder i sofaen og ser den ene Netflix efter den anden, så er man ikke klar, så hænger man fast i noget kviksand. Så kan man ikke komme i gang, når nu vi kommer igennem det. Og det er det problem, som mange pessimister har. Fordi pessimister, de anskuer problemerne, som om de var for evigt. Hvor optimisterne siger, ej, det er et bump på vej. Og det er et stort bump på vejen, det er der ingen tvivl om. Men de mennesker, som agerer bedst, de virksomheder, som agerer bedst i den her modgang, det er dem, som kommer til at klare sig bedst igennem den. Så det, der er vigtigt her, det er, at vi skal selvfølgelig på det hold, der vi siger, okay, hvad kan vi gøre ved situationen? Og det er en af de ting, som kendetegner optimisterne, det er, at de handler. De gør noget. Og det vil jeg også godt bede jer derude om i diverse konferencecenter, det er det her med at så sige, okay, hvad kan vi gøre? Prøv at have fokus på det her med de ting, som vi kan gøre, i stedet for at fokus på alt det, som man ikke kan. Og det er simpelthen det der er så vigtigt, og det er det, som når jeg taler med mennesker, det er simpelthen hele tiden prøver at så dreje fokus ind på. Der, hvor man lægger sit fokus, det er lige præcis det, som man kommer til at se. Der er nogen, som altid siger, at græsset er grønnere over nabo. Nej, græsset er grønnest der, hvor du vander det. Der, hvor du giver det opmærksomhed. Sådan vil det være, og sådan vil det også være i dit liv. Så den plante, der vokser hurtigst, det er den, du vander, den, du giver opmærksomhed.
Ikke? Og det er også det, vi skal gøre, når vi står i den her situation her. Der er det, at vi ligesom siger, giver løsningerne opmærksomhed og siger, fint nok, hvad er det, vi kan gøre? Og så have fokus på det. Ikke? Så vi skal handle, vi skal gøre noget. Handling er sådan set også, hvad der kur nummer et mod stress. Der er mange mennesker, som løber rundt og oplever en masse stress i øjeblikket. Det er der mange psykologer, der er ude og sige. Det er faktisk hårdt for os ikke at være sammen med andre mennesker. Fordi vi er stammefolk. Det ligger i vores DNA. Vi er sociale mennesker. Vi elsker at så være sammen med andre. Så når nu er man fjerner den fra os, så får vi det der behov, som ligger og trykker hernede. Vi har brug for at så se andre mennesker. Der kan vi her midlertidigt, der kan vi gøre noget med. Vi kan facetime med vores forældre, der måske har en alder, så de ikke kan komme ud. Eller hvad det nu er. Der kan vi i hvert fald gøre noget, som midlertidigt kommer til at virke. Men vi kommer til at have et stort behov efterfølgende. Og jeg hører mennesker, som er lidt bekymret, det er op, vi er forholdshold også. Okay, hvad nu hvis det er, vi har fundet ud af, at det her IT, det er simpelthen så smart, så vi kan jo bare sidde derhjemme og holde møder. Og så siger den tror jeg simpelthen ikke på. Fordi jeg vil godt, alle, som har været derhjemme, hvad der, som i sit eget lille fængsel, hvis man kan sige det sådan, vi har et behov for at komme ud og så snakke med andre mennesker. Og så det er simpelthen et behov, vi har, så jeg tror ikke, vi skal være så bange for den. Vi skal simpelthen så bare opbilde til, at vi skal spille på det behov, som folk har med, at vi kommer ud og så mødes. Så det, vi skal gøre, det er, at vi skal sørge for at have fokus på at handle. Vi skal sørge for at have fokus på de gode ting, der er. Fordi har vi fokus på de gode ting, så er det præcis det, vi ser. Det er sådan, vores hjerne den fungerer. Hvis nu vi tager dig, som sidder derude, der er sikkert mange af jer, som er i et længerevarende forhold. Eller nogen af jer har været i et længerevarende forhold. Hvis vi lige prøver at tænke på det forhold en gang, og lige prøver at spole båndet hele vejen tilbage til den første 1-2 måneder af jeres forhold. Hvor lå jeres fokus der? Ja, jeg vil godt se, hvad I tænker på, hvis I sidder. For I har tænkt på alle de gode, sexede ting. Det er sådan, det er i starten af et forhold. Ikke? Men hvis man lige tager forholdet her, og lige prøver, så spoler vi lige 7 år ind i forholdet. Hvor er jeres fokus så? Der sidder en, der tænker på naboen, eller blæerne, eller børnene, eller madpakkerne. Ikke? Og det er det, der sker i nogle forhold. Ikke i alle forhold, men det sker i nogle forhold. Ikke? Så er konen, hun står her og siger, hvorfor kan du ikke stå lidt toiletbræt op og ned, mand? Det er gris. Ikke? Og manden siger, hvad med dig selv? Har du tænkt på tandpastatuben? Er vi enige, om det skal ud op i enden der? Giv dig så ikke tryk i bunden, i stedet for midt på. Det er gris, mand. Ikke? Og så kan der køre sådan rundt. Og det er det, der sker mange gange. Så har vi fokus på de gode, sexede ting. Så er det det, som man snakker om. Så er det det, som man ser. Man kan sidde og blive ved med at fortælle om sin kæreste til vennerne og veninderne. Så de vil være trætte af at høre på det. Ikke? Om hvor god og fantastisk man er. Og så går der 7 år, han glemmer altid den der og tandpastatuben. Og han har kun fokus på alle fejlene. Ikke? Det er det fokus, vi skifter over tid. Og det er simpelthen ærgerligt. Vi bliver nødt til at vælge det fokus, som vi godt vil have, som er sund for os. Og det er på løsningerne. Hvis du ude i jeres virksomhed har fokus på løsningerne, så ser I løsninger. For de er der. Men hvis man går og har fokus på problemerne, så ser man problemer alle vegne. Og jeg ved, at I kender de mennesker, som bare står der, og så uanset hvor de kigger henad, så får de problemer. De kan altid finde det skidte i en situation, og jeg ved, I er træt af dem derude. Det er simpelthen belastende. Ikke? Hvor der er nogle andre mennesker, som I elsker at gå til, når I har et problem, fordi vedkommende kigger på løsninger. Det er meget bedre. Og det er en af grundstenene i optimisme, det er det der med, at vi altid tænker på, hvad kan vi gøre ved situationen? Det vil sige, at vi træner hjernen til at se på løsningerne. Og det er meget bedre, uanset hvad for en situation, som man står i. Så her kan du også arbejde lidt med dit eget brand, for eksempel. Det gælder både selvfølgelig personligt og også virksomhedsmæssigt. Hvordan er det egentlig, at vores brand er? For alle mennesker, uden undtagelse, har et personligt brand. Ingen går fri. For de mennesker, der kender jer, de har en holdning til jer. De mennesker, der besøger jeres konferencesteder, de har en holdning til stedet. Og det har de fået af det, de ser. Den måde, som I agerer på, den måde, som du agerer på, definerer dit personlige brand. Og jeg tit, når jeg er ude og holde foredrag, så er det fyldt på de her sæder. Nu har vi lige en enkelt deltager med, så nu kan jeg ikke lige bruge den, men nu vidste, vi legede, at der sad mange. Så kunne jeg tænke, at jeg er kvinder heroppe. Nu kan jeg godt lige bruge dig. Og sætte den her.
samle kollegaerne herover og hvad der, familien her og vennerne herover og sige, hvad synes I om hende her? Sige, ej, hun er så glad og sød og smilende. Man bliver godt humør, når man er sammen med hende. Der er mange steder, der har personer, der har sådan en brand. Der er mange steder, der også har det. Men nu kunne jeg, hvis nu der sidder en masse mænd her, så kunne jeg tage en tilfældig mand herop, samle de samme mennesker og sige, hvad synes I om ham der? Hold kæft! Det er da helt utroligt, mand. Han er så sur hele tiden. Han brokker sig hver eneste dag. Og så skulle I se om mandagen. Der er den da helt skidt for ham. Og der er mange mennesker, der har sådan en brand. Og jeg ved, I kender dem. Der er mange steder, der har sådan en brand. Og dem har jeg også besøgt. Jeg var ude og holde fordrag for sådan en kundeserviceafdeling. Så havde 80 mennesker. Så var der en kvinde på omkring 60 år, der rejste op. Det der, det er mig. Hvem? Jeg er hende bitchen, du beskrev der. Jeg er så sur hele tiden, mand. Mine kollegaer, de irriterende. Vores produkter, det virker simpelthen ikke. Og IT-systemet, det skal du ikke få mig startet på. Så sad der 80 kollegaer og kiggede på hende, ikke? Og de var helt enige. Det var hende, ikke? Og hun sagde, jeg ved godt, I tænker sådan om, for det er sådan, jeg har været. Men hende gider jeg ikke være mere. Næste gang, jeg brokker mig over noget, så kom lige og sig til mig, for jeg vil godt slå ind på en ny vej. Og så begyndte folk faktisk sidde og klappe. Og hvad der, det, jeg synes, der er vigtigt at sidde og tænke over her, det er det der med, er der en parallel imellem den person, man er, og den person, man godt vil være? Er der en parallel, eller kører den sådan her? Der skal vi lige sørge for at lige prøve at kigge tilbage og se, hvad er det egentlig? Hvad er vores brand egentlig? Og hvor mange konferencesteder, der skal man også lige sige, hey, hvordan er det, vi rigtig gerne vil være? Det er vores drømmescenarie. Hvor er vi henne af? Sørg lige for, at der er balance imellem det. Simpelthen bliver mødt med smil og hjælpsomhed og løsningsorienteret, hvis der nu er et eller andet problem. Det er sindssygt vigtigt. Og det gode ved det er, det kan vi selv vælge. Vi kan faktisk selv vælge vores personlige brand. Og er det nemt? Nej, det er det ikke. Men fordi det ikke er nemt, er ikke enstydigt med, at det ikke er rigtigt. Vel, det kræver noget hårdt arbejde. Men ved I hvad? Det er en fornøjelse, når man lykkes med noget, og man har lagt hårdt arbejde bag. Det føles bedre. Hvis du spiller en fodboldkamp, og du fører 3-0 ved pausen, og vinder 5-0, så er du glad. Super, det er fantastisk, vi vandt. Men forestil dig, at I spiller en fodboldkamp, hvor I er bagud 3-0 ved pausen. Vi er lidt bagud i øjeblikket om det her coronavirus. Det indrømmer jeg gerne. Men prøv at forestil dig, at man spiller en fodboldkamp, man er bagud 3-0 ved pausen. Men man får det vendt. Man får lige snakket noget ny taktik i pausen. Og så ender man i anden halvleg med at vinde 4-3. Hvordan er euforien så i omklædningsrummet bagefter? Jeg vil godt garantere for, at den er højere, end da der var, at vi har vundet 5-0. Vi har faktisk ikke fået flere point ud. Det har vi ikke. Vi har endda fået lidt dårligere målskole og lidt dårligere årsregnskab. Men det føles bedre. Det er simpelthen fantastisk. Og når man så går ind til den næste kamp, så er man der. Og det er det, vi skal huske på, når nu man går ind og arbejder med noget. Hvis nu det er svært, og det er der mange ting, der er, og dem ting, vi rigtig gerne vil have, de er faktisk svære. Men så husk på, at det giver dig muligheden for, at den lykkefølelse, den eufori, du får bagefter, den er endnu højere. Og det kan være motivationen, når man sætter sig noget for sig og siger, åh, det her det er ikke nemt. Men når man så lykkes bagefter, så er det meget bedre. Det var, jeg kårer års optimister i Danmark, og da jeg skulle starte det projekt ud første år, er du tosset, mand. Det var oppe i bakken, og det var helt vildt. Der var alle mulige ting, vi skulle have styr på. Men hvordan tror I, stoltheden var hos mig, da vi nu holdt det første awardshow? Det var enormt. Jeg var simpelthen så kisteglad, og det var lille bitte, Kasper Schmeichel, han fik statuetten med en videoafrækkelse. Til næste år, der var der Søs Elin, der kom og fik den. Vi har haft Ole Henriksen, Lars Larsen, Bodil Jørgensen var den sidste, der vandt overordnet optimist. Vi har flere andre underpriser. Og stoltheden enormt var, vi har været i Godmorgen Danmark, og TV2 News, og Familie fra Bryggen har vi også været i. Men det er sjovt, ja. Og stoltheden er enorm, fordi jeg har vidst, hvad det har krævet. Og det er også det, I skal huske på, når man står i en svær situation. Jamen, det kommer til at føles så ufattelig godt, når man kommer i mål. Og det, der er vigtigt, og det, vi har brug for at lykkes med noget, det er ildsjæl. I skal være ildsjæl i jeres eget personlige liv, uanset hvad I vil opnå. I skal være ildsjæl ude i jeres egen virksomhed, uanset hvad I vil opnå. For er der ikke nogen ildsjæl, så kommer man ikke i mål. Der kom, som man siger på amerikansk, there's no free lunch. Og sådan er det bare. Hvis der er noget, som man rigtig gerne vil lykkes med, så kræver det en ildsjæl. Og for at blive en ildsjæl, så skal man være motiveret.
Hvis man ikke er motiveret, så har man en masse snak og en masse drømme, men man kommer ikke i mål. Det vil jeg gerne garantere. Så det gælder om at så finde den her motivation her. Det er det, danskerne skal lige i øjeblikket, hvor Mette Frederiksen, vores statsminister, har ude at sige, måske åbner vi op efter påske. Hvis I stadigvæk overholder de her regler med, og så håndsprit og holde afstand og alle de her ting her, så kan vi lykkes med det. Og det betyder så, at vi skal altså finde den her motivation inden, du siger, nu kan vi se målstregen. Målstregen, den er lige derude. Men ved I hvad? De bedste 100 meter løber i hele verden, de løber ikke 100 meter. Det gør de simpelthen ikke. Det er en for kort distance, for hvis man skal løbe 100 meter, så når man er kommet hen til 90 meter linjen, ikke? Så begynder man at slappe af. Det gør man. Det ved man. Nu kan man se målet. Nu er vi der næsten. Og så mister man de afgørende sekunder. Eller tiendel sekunder. Hvad nu er, som man mister? Når den verdens bedste 100 meter løber, han sætter afsted, så er distancen, den er 110 meter eller 120 meter. Det betyder, når man rammer 100 meter stregen, så er man på sit maks. Der kan man ikke løbe hurtigere. Og så fortsætter man. Og det er også det, som vi skal nu, som er danskere. Ikke? Det er det, man siger, fint nok. Nu kan vi se målstregen. Målstregen, den er blevet sat op herude, og nu skal vi altså blive ved med at løbe det ud af. Og det samme gælder for rigtig mange virksomheder. Ikke? Så siger, at nu kommer du til at køre fint, for nu kan vi åbne op igen. Ja, men der er du ikke i mål endnu. For jeg vil godt garantere for, at der lige pludselig har man mistet nogle kunder. De er måske gået konkurs, eller de ikke har de samme penge, som det var, de havde før. Så bliver vi nødt til at sætte den målstreg, den er altså længere væk. Når nu vi åbner op igen, så skal der godt nok knokles, for vi skal ud og have fat i kunderne, og vi skal gøre alle de her ting her. I skal simpelthen løbe. I skal 120 meter løber. Det bliver simpelthen ud til. Så vi kommer til at krydse denne her åbning, der kommer til at være på fuld skrald. Det er sindssygt vigtigt. Så husk at finde den her motivation her, hvor I skal finde noget, som er vigtigt for jer. I skal være motiveret til det. Og for de her danskere, som jeg håber, som de her over posten nu, de er blevet ind, det er fordi, de har fundet motivation. Ja, nu gør vi det her, fordi at vi godt vil til at være sociale igen, eller fordi vi godt vil økonomien til at fungere, folk kommer ud på arbejdspladsen, eller vi godt vil holde vores ældre i live, for jeg har nogle bedsteforældre, eller hvad det nu kan være. Vi skal finde den her motivation her. Og det gør vi ved, at tingene skal give mening. Det skal give mening for os. Fordi hvis der er noget, som giver mening, så kan vi lykkes med simpelthen alt. Det er der slet ingen tvivl om. Der er ingen tvivl om, at hvis der var folk, de fandt ud af, at hvis de glemte at vaske fingre, så ville de få skåret en finger af. Lad os bare lege med det eksempel. Men så ville det være så vigtigt at give så meget mening for folk, fordi de godt vil have alle deres fingre intakte, at man vil vaske fingre hele tiden og altid. Fordi motivationen, den vil være stor. Det vil sige, at vi kan godt bruge de her vaner og blive ved med at holde dem, hvis motivationen den er stor nok. Nu siger jeg ikke, hvis jeg skærer fingrene af, men det, der er ret vigtigt, det er, at vi rent mentalt sørger for at sige, at det her, det er simpelthen vigtigt. Det vil jeg arbejde med. Det vil jeg gøre. Det vil jeg blive ved med. Så vi kan altid finde den her motivation her. Der er også de mennesker, som der er nogle mennesker, der er vant til at komme for sent på arbejde. De findes simpelthen. De kan simpelthen ikke komme ud døren til tiden. Men når de skal ud flyve, når de skal på ferie, så er det altid til tiden. Sjovt nok. Hvorfor det? Jo, for nu er deres motivation, og hvis det ikke når flyveren, så flyver den alligevel, så er det bare ærgerligt, så røg en ferie. Så skal man nok sørge for det. Det vil sige, det med, hvis man konsekvent altid kommer for sent, det er bare en dårlig undskyldning. Det er fordi, man ikke er motiveret. Og jeg vil gerne råde dig til, hver eneste gang, du skal i gang med et eller andet nyt, eller hver eneste gang, I som virksomhed skal sætte et nyt projekt i gang, inden I kommer i gang, så sørg for at bruge noget krudt på og finde ud af, hvor motiveret jeg er. Hvor meget ved I det her? Hvis I kan mærke, at I ikke er ildsjælende, så skal I lige stressteste noget mere. Og hvis I ikke brænder for det, så hellere skrinlæg den. Brug jeres krudt på noget andet. Så husk at stressteste det her med, når nu vi skal i gang med noget. Det er ufattelig vigtigt. Og hvis man kan mærke det, og man kan smage det der, det skal bare lykkes med, så skal det nok ske. Så kommer I i mål. Jeg har mange i øjeblikket, som ringer til mig og spørger, du har skrevet mange bøger, og det går fint. Hvordan gør du det? Og de snakker om, hvor mange sider den skal være på, og hvad bogen skal hedde, og hvad med omslaget. Hvad skal bogen koste? Siger, glem alt det der. 80% af tiden, den går med at blive motiveret for at skrive en bog, for der er rigtig, rigtig mange ting, man skal forsere ved at skrive en bog, som ikke motiverer, så er det sådan set ligegyldigt. Og det er det, jeg gør hver eneste gang, hvor jeg snakker sammen med nogle mennesker, så gælder om at så finde den der indre glød, fordi så kan vi alt. Og det kommer vi også til nu. For når vi kommer ud på den anden side af corona, det bliver ikke nemt. Det gør det ikke. Det skal ikke stå her og sige, super fedt,
jubeloptimisme. Det kører bare. Nu kører alt tilbage til normalt. Det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at være. Og det er derfor, at vi skal finde motivationen, så at vi kan komme videre. Det her skal vi nok lykkes med. Så det skal vi huske. Og det, der er så vigtigt, det er det her med, at når nu I skal begynde at så arbejde med jeres motivation, og hvad der handlinger, og de her simple værktøjer, jeg kommer ind på, så bliver I nødt til at træffe en beslutning om det. Fordi før I træffer en beslutning, der kommer I ikke i mål. Det vil jeg godt garantere. Og så har man bare en drøm, men det er først, når man træffer en beslutning og sætter en deadline på, man har et decideret mål. En drøm uden deadline, det er en drøm. Og det er gode at have. Men når man sætter en deadline på drømmen, så får man et mål lige pludselig. Og det er altså lidt nemmere også at løbe efter. Så I bliver nødt til at sidde og få truffet nogle beslutninger og sige, hvordan kommer vi bedst igennem den her krise? Hvad gør vi, når der er tingene åbner op? Hvad skal vi være kendt for? Hvor kan vi skille os? Og det er vigtigt at tænke på her. Det er sådan en gammel historie nede fra Italien tilbage i år 1501. Og en lille italiensk by, Firenze, eller lille dengang i hvert fald, var selvstændig, men Rom, det ville godt ligesom have kontrol over Firenze, så de appellerede til dem. Firenze kæmpede for deres selvstændighed. Så de hyrede en ung billedhugger, Michelangelo, der skulle bygge en kæmpe statue, og det skulle være Davids kamp mod Goliat. Symbolikken, den er jo enorm. Det her med, at den lille David slår den kæmpe filisterkæmpe med hans stenslynge, og det er super fint. Og, men den statue, som står dernede i dag, millioner af mennesker har set den, det viser noget helt andet. Hvis det var os her, der hurtigt lavede en workshop om det, så har vi nok fundet ud af, at Goliat, han skulle ligge ned, og David stod ovenpå ham med en stenslynge, man, og det kører bare. Det er jo klimaks for os, ikke? Det er det her med, at han vandt, da han slog den store filisterkæmpe. Michelangelo, han så det anderledes. Så det skulpturen, den forestiller i dag, det er David, han kommer ud af hans telt, inden han skal i kamp, hvor han kigger ud på kamppladsen, står med stålsatte øjne, udspil i næsebor og siger, derude, der kommer jeg til at gøre en forskel. Det var i beslutningsøjeblikket, at Michelangelo, han så klimaks. Og det kommer også til at blive for jer. Det er der, hvor I beslutter jer for, at det her, det gør vi. Vi er ildsjæle, vi har den indre blød, vi er motiveret, vi gør noget ved situationen. Det er det øjeblik, der bliver skelsættende for jer. Så det vil jeg bede om, at få truffet den beslutning, stresstesten, og komme ud over stepper, så skal I bare se, hvad der sker. Det var faktisk ordene for i dag. Tusind tak, fordi I var kommet, og tak til Horsens Statsfængsel. Det er et herligt sted, det her.